Nå, skal jeg fortælle jer, hvad det var? Åbneren? Ja. Jamen, er vi live? Jamen, jeg ved ikke, hvor god en åbner det er. Ja, vi er live. Okay. Men sidste gang, der snakkede vi om Italien. Mm-hmm. Vi snakkede også om København, men vi snakkede rigtig meget om Italien sammen med Celeste. Og i den anledning har jeg taget min italienske t-shirt på. Hvad står der på den? Og så kan det være, du tænker, hvorfor er den her t-shirt italiensk? Fordi der står jo på engelsk, I'm feeling supersonic. Give me Yogen and tonic. Som er en, jeg tror det er en Oasis-reference. Ja, det er det vist. Ja. Og hvis man ikke kan engelsk, så på dansk, så er det, jeg føler mig supersonisk. Giv mig en yoga enebærs brændevin. Okay, og? Drink. Ja. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det sidste. Hvordan siger man tonic på dansk? Tonic. Tonic. Bare tonic. Bare tonic. Bare tonic. Hvad har det med Italien at gøre? Det er, fordi jeg har fået den af Andrea. Ja. En lille italiensk mand, der hedder Andrea. Som også er ejeren, sammen med hans kone, af Il Relais di San Maurizio Michelin-stjerne-restaurant. Ja, over hotel, ikke? Jo. Ja. Hotellet ved jeg ikke, om han ejer. Nej. Det kan godt være, han gør det. Og det er hans hund, der er på t-shirten. Det er hans hund, der er på hans t-shirten, hund. ja. Og det er hans Som ikke eget lever gin-brand, længere. ikke? Jo, det tror jeg. Ja. Hans egen enebær. Den er virkelig dårlig kvalitet. Ja. T-shirten. Den er næsten sådan, den er gul lige nu. Og den er ved at gå i stykker, kan jeg mærke. Ja. Den er meget tynd. Men den har du fået af ham. Den som en del af en merch-pakke. Ja, men jeg har ikke noget at sige om Andrea. Nej. Jeg kom bare til at tænke over det, der gik ud af døren. Sådan, jeg har det what taget. a coincidence. Goddag og velkommen til min anden episode i J.E. Lokal TV's podcast, hvor jeg, ligesom sidste gang, har Vitus med, min storebror, og i dag også vores fælles lillesøster, Sally Dam-Robach. Ja. Hyggeligt. Så Dejligt. hyggeligt. Ja. Tak fordi jeg måtte komme. Tak fordi du vil. Selvfølgelig. Vi har skrevet nogle koncepter ned, fordi vi har snakket lidt om, at det her afsnit skulle være sådan lidt mere sådan, introducerende til i forhold til, hvad vi gerne vil lave sammen. Det kan også godt være noget, jeg gør alene. Ja. Men nogle ting, vi kan lave sammen i forbindelse med lokal-tv. Sidst vi var sammen, da det var os to og Celeste, der sad over den stol der snakkede vi om supersmagning. Og det er jo Sally, der har... Jeg tror nærmest, det er dig, der har startet det koncept, er det ikke det? Jeg tror, det er mig og Vitus' far i virkeligheden, der har startet det. Men jeg har hoppet med på den. Og har været fanebager siden. Supersmager. Ja. Men også lidt den førende supersmager. Altså sådan rent teknisk, ikke? Jo. Tænker jeg. Mere end Michael er, ikke? Jo, de yngste smagsløg. Ja. Ja, præcis. De yngste og stærkeste. Ja. Og hvad har supersmagning med københavnerlivet at gøre? Ikke rigtig noget. Men jo lidt alligevel. Men jo lidt alligevel. Fordi vi er jo en selvsmagende population, en selvsmagende gruppe af mennesker, der bor i den her by nogle gange. Okay. Og der er masser af ting at smage på i København. Masser af sansindtryk at gøre sig. Om det er dejligt, at din far, der er den originale supersmager, det ved jeg ikke, men I er jo begge to bløde. Du er københavner, han blev københavner. Det er rigtigt. Ja, det vil jeg faktisk gerne give ham nu. Han har boet her i 30 år. Ja. Han har boet her mere, end han har boet nogen andre steder. Det er rigtigt. Og så skal vi jo, fordi nu i sidste afsnit snakkede vi også lidt om det med, fordi vi havde Celeste med, så blev det lidt om Italien og København og Italien, og der var lidt noget med noget vin, og vi kunne godt tænke os at måske køre lidt videre med det der med noget med vin og København, og fordi vi er dem, du inviterer i studiet. Yes. Kan vi lige få dig, Sally, til måske at forklare, hvad er det her supersmagning? Jamen, jeg tror faktisk, historien starter med vores far, som... At måske er han til et arrangement eller sådan noget. Mm-hmm. Og så sidder han og smager noget vin, og så siger han bare, hvad der falder ham ind. Og han siger ikke en årgang eller en drue eller noget som helst. Han siger bare,
det her smager af ribberne nede i en gymnastiksal, eller det her smager af badebold, eller det her smager vi havde også springet over buk sidste gang. Ja. Og slå næsen ned i... Ja, præcis. Lige præcis. Klassiker. Og så tror jeg, der var en, der sagde, det er jo sådan noget supersmager-agtige ting, du siger nu. Ja, den sommelier, der afholdt den her vinsmagning. Ja, jeg ved heller ikke, om det var det, han var til, men det går ud det er fra... sådan, som jeg husker det over. Ja. Så siger sommelieren, er du... Ja. Ved du en masse om vin, eller er du lidt... eller Michael har fortalt det. Ja, nej, det er jeg det tror nok. måske mere, det er sådan, du er ude på et sidespor, som er lidt mere supersmageragtigt, end det vi... End det niveau, der lige er i lokalet nu her. Ja. Og han lapper det sikkert i sig. Og han har jo ingen vinbaggrund overhovedet. Han er jo meget en ølmand. Ja. Og ikke en, der nødvendigvis, altså uden at smide ham under bussen, han sidder ikke og smager helt vildt meget efter. Og jeg vil jo heller ikke sige, at jeg er en vinpige. Nej. Så for mig er det, der supersmager noget, jo også en øl, eller en kage, eller en Ja, det kunne lige så godt kaffe, være, ikke? eller en... Ja. Det er sjovest med vin, fordi, synes jeg i hvert fald, fordi det er det, man har snakket om, og det er også min indstilling. Det er også sådan, min indstilling har været til vin, før at Celeste og du har introduceret mig for det. Mm-hmm. At det er lidt af noget snobberi. Ja. Så, Og det er også lidt at tage pis på det, ikke? Jo, Jo, og anything goes. Ja, præcis. Det handler også om at sige noget sjovt og noget flot. Ja, hvis man sidder og supersmager en kage, så er der flødeskum, den smager flødeskum, og der er noget hindbær i, og der er nogle bananer i, eller en eller anden mærkelig, min hemmelige ven Anton-agtig kage, jeg er i gang med at få lavet her. Det er i, så hvis man siger det, det kan være lidt svært at abstrahere fra, og øl smager af øl. Og så vil der sidde nogle ølsommelieragtige typer derude, og synes, det er helt forkert. Men vinen... Det kunne være, vi skulle prøve med te på et tidspunkt. Te. Der er jo te-sommelier. Ja. Der er jo vandsommelier. Ja, det er sindssygt. Ja. Nå, jeg har jo en ven, der har taget den danske sommelier. Der er det også noget te og cigar og rom og altså alle mulige forskellige ting, som ikke bare er vin. Og brændevin og spiritus og sake kan man også læse. Men jeg synes jo, det er snyd, når nogen for eksempel siger en frugt, eller en... Er det snyd, eller er det for kedeligt? Det måske det er bare for kedeligt. Ja. Men det er fordi, sådan, det skal være lidt outrageous, eller lidt sådan... Det her smager af en onsdag eftermiddag på vej hjem fra skole, og man har lige fået et kærestebrev. Ja, men det var også det, vi snakkede om sidst. Det er, når det ligesom hæver sig fra de umiddelbare, altså fra frugt og grøntsager og ting og sager, man kan, rent faktisk kan proppe i munden, til det der lidt mere idéagtige niveau, og så bliver det til sådan noget episoder i dit liv, eller sådan, det bliver helt teoretisk. Ja, det bliver meget sådan breaking the fourth wall-agtigt også nogle gange. Ikke? Ja, og når Louise bringer det op nu, så er det fordi, vi har diskuteret som altså fremadrettet i den her podcast-serie, kan man eksekvere en supersmagning i en podcast? Det kan man godt. Ja. Jeg tror godt, man kan. Ja, det tror jeg også godt, man kan. Skal prøve at gøre det på et tidspunkt. Jeg tror, vi skal have Sally med til det, for ligesom at sætte rammen. Ja. Vi har gjort det her, efter jeg har uddannet mig som sommelier. Og jeg følte, jeg faldt en lille smule af på den. Jeg vil gerne tilbage ind i mine kasser. det er faktisk rigtigt. Ja. Du var bedre før. Jeg var bedre før. Måske jeg var mere fri. Og det, jeg vil også gerne udfordre mig selv lidt på det. På den måde har vi jo også hele spektret, kan man sige. Fordi du er en fri smager, ikke? Jo, og et råt supertalent. Ja, du er... skolet. Du er skolet. Meget kasset, kan man sige. Og jeg er lige midt imellem. Ja, det er perfekt. Faktisk rigtigt. Ja. Du har stået tæt på nogen. Du har været i omgangskreds med nogle mennesker ret længe nu, som har et sprog for det. Ja. Og du har taget det ind, du har lyst til at tage ind. Præcis. Ja. Der er altså masser, jeg ikke ved. Ja. Jamen, der er også bare masser, du ved helt autodidakt. Altså, du har ikke siddet på skolebænken. Nå, så hvis man skulle gøre det som et podcast-koncept, så kunne jeg tage en flaske vin med. Vi kunne også have Celeste med her. Eller Michael. Eller Michael vil være helt god. Og så forsøge som en supersmagning. 100%. Okay, fedt. Altså, det synes jeg, det er et koncept, vi skal sætte i gang. Og det kan vi jo, altså, det kan jo være en serie af episoder. Ja. Og så kan vi gakke helt ud. Ja. Fuldstændig. Okay, så den prøver vi. Det kunne være, vi skriver det ned her. Jeg har en lille note kørende. Du er idénotemand. Jeg er idénotemand. Så det kan være, du skal læse den næste op, vi har snakket om. Ja. Den skal du introducere, Louis. Den hedder på noteplan, så hedder den København på budget. Ja. Og det er jo noget, der ligger så lidt mere op af det her med at lave lokalradio og københavnerradio. Ja. Hvor det ligger så meget op af... Jamen, det er jo fuldstændig oplagt i forhold til formatet, kan man sige, ikke? Jo. Kan du sige lidt om, hvordan
du er jo vært på programmet. Hvad er det for nogle rammer, du laver det her program i? Ja, så grunden til, at vi har snakket om det her København på budget, er jo fordi, at det er fuldstændig oplagt i forhold til det content, vi gerne vil lave. Mm-hmm. Og fordi, at København bare er en sindssygt dyr by at bo i og være i på alle mulige måder. Så vi har snakket lidt om det der med, vi skal have noget, vi skal finde nogle steder, hvor man kan få bang for the buck. Mm-hmm. Det er ligesom målet med det, ikke? Jo. Ja. Og der tænker jeg, at vi også tager kameraet med ud, så vi kan se de forskellige steder. Præcis. Ja. Og så tror jeg også, vi har snakket om, og det er også op til dig, Sally, vi har snakket om, kunne det være lidt fedt, hvis vi sendte ham på tur? Mm. Hvis vi fandt noget, der var billigt eller gratis at gøre i København, og så lidt bare sendte ham enten alene afsted eller med en marker. Jeg har på fornemmelsen, du ved meget, meget mere, end jeg gør, hvordan kan jeg få en fantastisk lørdag eftermiddag til at være hyggelig for en 50'er. Og her mener jeg ikke... Det tror jeg faktisk ikke. Nej. Jeg sad faktisk med en veninde her forleden og Men snakkede det er også om... muligt, ikke det? Egentlig. Jo. det er jo det, der er. Det er det der, hvad snakker du med din Hvad veninde skal om? man bruge 50'er på? Jeg sad og snakkede med min veninde om, hvad jeg brugte min månedsløn på her for et par uger siden. Fordi hun var sådan, hvordan kan du bruge så mange penge på en måned? Og så var jeg sådan, jeg føler ikke, at der er noget... Altså sådan, jeg kan da godt lide tøj, og jeg kan da godt lide at gå ud og drikke nogle gange og sådan noget, men der er ikke noget, jeg bruger virkelig mange penge på. Der er ikke den der ene hobby, Nej, der ligesom præcis. trækker. Okay. Men jeg tror, noget af det, jeg bruger virkelig mange penge på, det er at sådan gå ud og lave ting. Som ikke er sådan byture eller dyre Men det er også, fordi restaurantbesøg. Men det er det, ja. Altså, Så jeg føler sådan, jeg har også svært ved en søndag eftermiddag i København, eller en... Jeg kan huske, der kom aften, noget på et tidspunkt, der så hed det Creative Space. Ja. Det var også mega det er kommet dyrt. på Østerbro nu også. Jamen, og det har der været længere, eller været lang tid nu, hvor jeg havde lidt opfattelsen af, det er en lækker billig ting. Så dukker jeg Der er op. ikke noget kræer, der er billigt. Nej, men så har de bagt 100 potter i en læreovn, og så kan jeg få lov at male en potte. Det er ikke lidt det, der er konceptet. Jo. Eller lave en halskæde. Jeg har aldrig været der selv, kan jeg Ja, høre. det er smykbar og sådan noget. Smykbar også. Ja. Men så skal man så åbenbart ligesom betale 9 kroner per perle, eller 15 kroner per perle. Jeg ved ikke, hvad de der priser er. Ja. Og så ender du med, ligesom du gør med alle andre ting i København, og har været et sted en time, og gå ud og have betalt 250 til 400 kroner for den aktivitet. For noget, der er røvgrimt. Fordi du har selv lavet det. Præcis. Og så sidder der de der locals, ligesom der gør, hvis man gik ind i på en netcafé for 10 år siden. Der er virkelig gode til det. Ja. Men alle andre laver bare noget grimt hejs, ikke? Ja. Okay, så du har ikke sådan en, hvor du tænker... Jeg føler i hvert fald ikke, at jeg har nogle hidden gems. Altså, jeg føler, jeg kan da sagtens sige nogle steder. Jeg kan da sige, at du kan gå i Absalon og lave ler i stedet for. Mm. Men det er jo ikke... Er det gratis? Det har andre folk jo hørt, nej, men det er ikke dyrt overhovedet. Men altså, okay, men hvis vi lige skal snakke om, sådan, hvad der egentlig er gratis, sådan, kan I komme i tanke om noget, man kan gå ud og gøre gratis? Nogle museer er gratis. For alle Eller mennesker? på bestemte dage. Davids samling Nå, kan ja. huske gratis. Der har jeg faktisk været. Ja. Og Thorvaldsen, tror Det er jeg, faktisk er gratis meget fedt. på dage. Eller, Ja, det er nemlig meget fedt. Eller sådan noget gratis om onsdagen. Ja, der Ja, er sådan noget, det er der... rigtigt. Ja. Men ved du hvorfor Davidssamlingen er fed? Fordi det er en labyrint. Fordi det er en labyrint, det er også fedt, men for mig det er det der med, Man er vild. det er en hårder, der Ja, har ja, hårdet det er så kunst. sejt. Nå, ja. Prøv at se, hvor mange ting han har hårdet. ja. Det synes jeg er det er sygt så fedt. sygt. Ja, det er Så godt. I stedet for et museum, hvor nogen har kurateret nogle udstillinger, det er det bare en der gik helt amok. Der er også nogle af stederne derinde, hvor man nærmest har, som om man træder ind i sådan en cigarkasse. Ja, eller i nogen stue eller sådan noget. Mhm. Ja. Ja. Det synes jeg... nu siger jeg bare noget. Hvis man vil ned og besøge Cisternerne, Ja. det er gratis. Hvad er det nu, der er? Det er de der undervandsbassiner op. Jeg tror, det ligger... Jeg har jo så dårligt stedsans, men det ligger ude af Vesuv, Valby Bakke-agtigt. Der er der ikke noget hav. Nej, det ligger under. Det er jo ligesom... Det ved jeg heller ikke, hvad. Nå, okay. Jamen, jeg har ikke Fair nok. hørt det mange gange før, men jeg ved ikke... Jeg tror, det er sådan noget vanddepot, eller stormflodssikringsagtigt. Noget, hvor der ligesom kan være en masse vand nede under jorden, og så tror jeg, der er gået lidt stalagmitter eller stalaktitter-agtigt i den, og så kan man rende rundt dernede under jorden. Det burde være gratis. Jeg skulle også lige sige. Det lyder som noget, der burde være gratis. Ja, fordi jeg tænker, alt, hvor det er fedt, eller hvor det er kurateret, altså Zoo, Tivoli. Jamen selv sådan noget, jeg fandt ud af. Jeg kan huske, at Rundetårn kostede 10 kroner. Ja. Nu koster det sådan noget 70-100 kroner. Kostede det 10 kroner engang? Ja. What? Eller 5 kroner eller sådan noget. What the Ja, hell? Men det, og det burde det jo også koste. Ja. Du Hvis skulle vi bare skal være gå... Ja. Ja, du skal selv gå derop.
Mm-hmm. Men okay, så der er både noget her med det der med, hvad er billigt, hvad kan gøres på budget, men også hvad er ikke turistet i smadder. Det er gratis at tage på biblioteket. På biblioteket? Nej, Biblioteket. Nej, men, og jeg har aldrig været på Biblo for at låne en bog, jeg læser ikke. Men sådan, for eksempel, hvis man er studerende, og man... Nej, det er rigtigt. Det er faktisk... Det skal man ikke håne. Nej. Det er faktisk meget fedt. Biblo. Hvis man godt kan lide at læse. Nej, men det var ikke engang... Jeg kan ikke lide at læse, men jeg har været der nogle gange, for eksempel til at læse til eksamen eller sådan noget. Det er bare fedt. På det kongelige? Ja, på flere forskellige bibloer. Men så det der med sådan, så kan man sidde der en hel dag, vitterligt, have sin egen termokan med. Ja. Og sådan... Så du betaler ikke engang en 10'er for den dårlige kaffe nede i maskinen? Det kan man ikke få på mange af dem, tror jeg. Okay. Jeg har faktisk brugt også biblioteker til at sidde og studere og sådan noget. Ja. Det var meget fedt. Jeg tror da generelt, det er en ting. Jeg kan da huske, den korte periode, jeg gik på universitetet. Skal vi mødes på Den Sorte Diamant? Skal vi mødes på Den Sorte Diamant? Ja. Skal vi mødes på Den Sorte? Er det også gratis? Ja, det er gratis at komme ind. Så kan du sidde oppe i de der stuer, og så sidder der jo sådan nogle typer. Ja, men lige Den Sorte Diamant, tror jeg også er sådan lige ekstra hardcore med det der. Ja. Der vil jeg tænke, hvis vi lægger os i selen, så er der et koncept. Der må være. Fordi så må man jo sende Louis på biblioteket. Det er jo også lidt sjovt, faktisk. Det kan jeg ikke forestille mig. jo, det er jo lidt sjovt, fordi du ikke synes, det er sjovt. Eller, nu kiggede jeg lige på, vi mødtes nede ved Forumstation, så jeg programmet for, nu hedder Musikhuset, Musikmuseet, der hvor Musikkonservatoriet ligger. Ja. På Rosenholms Allé. Jeg føler, jeg kendte ingen af de ting, de havde kørende de næste 2 måneder. Noget af det må være gratis. Ja. Hvad med Staden? Der kan man høre gratis koncerter. Gratis koncerter? Det er rigtigt. Ja. Jeg skulle lige til at sige Staden. Ja, det er jo gratis at gå der. Ja. Men... Tag din egen vand med, for ellers koster det jo 35 kroner, hvis du skal have en vand med 3 gule prikker på. Ja. Jeg tror, det her kunne godt blive sjovt i kraft af, at det er svært. Eller så skulle det være København med et budget på 100 kroner, eller sådan, altså noget, hvor det ikke nødvendigvis er helt gratis, men det er bare billigt. Ja. Og så kunne det godt være, der var nogle muligheder, man kunne i princippet gøre begge dele. Ja. Faktisk. Ja. Okay. Der er noget der. Der er helt klart noget der. Ja. Det skal vi, det arbejder vi videre med. Så har vi nede i noten, det er min idé. Den kan jeg præsentere. Den hedder Vinbarstafetten. Ja. Igen. Jeg har vinbrillerne på. Ja. Men der er jo ligesom, der er 4 institutioner i København i min bog. Der er slikbutikken, frisøren, vinbaren og cykelsmeden. Det er de 4 institutioner, der er i København. Hvis du går ned ad en hver stor gade i København, så lad os være hjemme hos os selv på Nordre Frihavnsgade. Det er bare for at sige på Nordre... Og du har ja, præcis. Nå. På Nordre Frihavnsgade er der... Nordre Frihavnsgade er 1,2 kilometer lang, eller sådan noget den stil. Der er vel 10 frisører. Der er vel 6 cykelhandlere. Ja. Nu slikbutikkerne drosset en lille smule ned måske efterhånden. Hvor mange vinbarer? Jeg tror, der er i hvert fald 3 slikbutikker. 3 slikbutikker. Må jeg spørge om noget? Ja. Må jeg godt lægge mine høretelefoner ned under stolen? Eller sker der noget ved lyden? Det er bare, fordi jeg kan ikke se viden ellers. Nej, det kan du bare gøre. Godt, de gør. Kan vi gøre... Jeg kan godt se dig nu. Det var mest for at høretelefoner. Ja. Sådan der. Meget bedre. Ja. Ja, der er 3 slikbutikker også, tror jeg. Så er der, hvis man tager trianglen med, så er der også lige 5 vinbarer. Ja. Det er et mirakel, at alle de der ting løber rundt. Ja. Men i en by med så mange vinbarer, tror jeg også, der er en masse fantastiske vinbarer. Det ved jeg. Jeg har besøgt mange af dem. Jeg har hørt noget apropos det der. Mm-hmm. Jeg kan ikke huske, om det var, der sagde det. Men at det åbenbart er en ret god taktik at åbne noget af samme kategori. Altså, hvis der nu ligger 3 vinbutikker på Nordre Frihavnsgade, så er det ikke nødvendigvis dårligt at åbne en 4, fordi folk associerer den gade med et sted, hvor de kan købe vin. Mm-hmm. Smart. Og at det faktisk... nu ved jeg ikke, om det er rigtigt. Jeg kan ikke huske, om der har sagt det til mig. Men at det skulle være bedre, end at for eksempel åbne en vinbutik et sted, hvor der ikke er noget, der minder om det. Så man skal ikke være så bekymret for konkurrencen? Hvis man kigger på Nordre Frihavnsgade, så tror jeg i hvert fald. Men det kender man da godt, egentlig sådan noget.
Det er der aldrig nogen, der har sagt, men lad os tage på godt og skade, fordi der ved man, der er noget over det hele. Der kan man få en flaske vodka i øret. Ja, Præcis, og en fadøl til 55. Ja. Medmindre man har night pay. Ja. Min tanke var, som man siger, vi sender... Jeg kan starte. Jeg tager på vinbar. Jeg tager på min egen yndlingsvinbar. Det er tilfældigvis Figo vinbar ude på Christianshavn. I hvert fald en af dem. Så går jeg ind på Figo. Så får jeg et glas vin. Så får jeg en sludder. Det her er ikke noget, vi filmer. Det er bare noget, der sker i mit privatliv. Så får jeg en sludder med manageren, manden bag disken, kvinden bag disken. Og de fortæller mig så, hvad deres yndlingsvinbar er. Så tager jeg på den vinbar. Klart. Så spørger jeg det menneske, hvad er din yndlingsvinbar? Så sender de mig videre. Duk. Jeg kommer med en lille reportage om vinbar i København. Ja. Er det sjovt? Det er sjovt. Ja, men også sjovt med bar. Bare Ja, generelt. Ja. Kan man køre et parallelspor? At vi gør noget, altså jeg tager på bar, du tager på vinbar, og du tager i slikbutikker. Ja. Om Louis, han er jo ude og opleve København for en 100 mand. Ja. Så det har han ikke tid til. Eller, altså det kan man jo, det synes jeg er fedt, men jeg synes, man kan gøre det med mange ting. Man kan gøre det med mange ting, ja. Jeg forstår godt, du har vinbrillerne på, men det kunne også være BMO'en, eller museet, eller whatever. Men, og hvad tænker jeg så, skal man så rate barne, eller skal man mere bare snakke om, sådan, hvad der er fedt ved det her sted? Jeg tror, vi skal, hvad der fungerer mere, end hvad der ikke fungerer. Ja. Fordi det skulle være trygt at sige ja til og dele ud af whatever. Helt sikkert. Og så ved man jo ikke, hvor lang tid der går, før man ender i et eller andet helt mærkeligt. Nej. Det er nok nemmere med natklubber eller bar, eller hvad fanden det nu er, men ja, er der noget der? Det er også en super god idé, synes jeg. Okay, den kan vi godt leve med. Vil du noget med din rekvisit, egentlig, Louis? Nå ja, det er rigtigt. Den til dig, hvis du vil have den. Har du taget en skjorte med? Jeg kan lide den. Jeg synes, dit navn står på den, Vitten. Er det meget en vitusagtig skjorte? Ja, lidt. Helt vildt. Det var min far, der gav mig den. Nå. Og så var jeg sådan, den er fed, far, men jeg går aldrig med kortet med skjorte. Nå, det gør jeg til gengæld. Og så tænkte jeg, det gør Vitten. Jeg har endda en hvid t-shirt på nu, som jeg jo virkelig ynder at have indunder. I får lov at se den på. Wow, den er nok lidt krøllet nu. Den har taget lidt regn. Jamen, den slår mig... undskyld. Det slår mig lidt som en skjorte, der måske godt kan tåle det. Et øjeblik. Ja. Han har købt den i Tyrkiet. Tyrkiet. Ej, den er god til dig. Er den ikke meget god til mig? Jo, den er da perfekt. Jeg føler, den er virkelig god til mig. Tak for det. Jamen, det var tak til Gorm. Jamen, nu med skjorten på, så lige sidste gang, så kørte vi jo... Det blev en lang og fin snak om Piemonte og København versus Italien, Italien versus København osv. Har du tænkt dig at blive i den her by? Eller skal du ud og rejse nu? Skal du flytte til udlandet? Det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk virkelig ikke. Men Hvor gammel er du? Jeg er 21, snart 22. Mm-hmm. Og jeg vil få en krise, hvis jeg skulle studere i Aarhus eller Odense, eller noget som helst andet end København. Altså hvis du skulle blive i Danmark, men ikke skulle være i den her by? Ja. Er du lidt i gang med at at studere? Nej. Ikke lige nu. Men... Så det er en hypotetisk krise? Ja. Okay. Så du vil meget gerne blive i København? Ja, helt vildt. Ja. Jeg kan, og selv hvis det sådan er et par år, jeg skulle være i Odense, eller i Aarhus, eller i Aalborg, eller whatever, så vil jeg virkelig tænke en ekstra gang, om det var den uddannelse, jeg ville på. Fordi altså, jeg kan slet ikke forestille mig det. Nej. Og jeg tror, jeg har en veninde, som lige er begyndt at læse psykologi, og hun kom ind i Roskilde. Men hvis hun var kommet ind i Odense, så hun pendlet hver dag. Og jeg forstår det godt. Det forstår jeg virkelig også godt. Det skulle jeg ikke bede om. Nej. Så for mig er det... Jeg elsker København helt vildt meget, men hvis jeg skulle flytte til en anden by, så skulle det være en større by. Okay, den kender jeg godt. Ja. Hvis man allerede er fra landets største by, fedeste by, de siger noget andet i Aarhus, så skal man opad. Ja. Og opad findes ikke i Danmark. Det kan kun blive større. Jeg vil gerne høre, hvorfor du elsker København så meget. Fordi det snakker vi om... Jo, det snakkede vi om sidst, ja. Præcis. Hvorfor elsker I København? For mig også nu? Ja. For mig var det meget noget med skala. Det er en by i menneskelig skala.
Ja. Man føler sig ikke sådan... Dem, der har været i New York, eller bare dem, der har været i Barcelona eller Berlin. Gigantisk by, og så føles man som et lille støvkorn inde i midten af et eller andet kæmpestort. Det giver mig uro. Ja. Jeg kan godt lide begge dele. Jeg kan godt lide, at i København, så er det ikke den følelse, man har, men jeg kan også godt lide nogle gange, når jeg er ude at rejse, og have den følelse, at sådan, what? Jeg er bare det her lille sandkorn, og der sker også så mange ting omkring mig, som jeg har ingenting at gøre med. Alle andre her har det helt andet, eller du ved. Jeg kan godt lide begge dele, så jeg tror for mig, at det ikke nødvendigvis skalaen. Men jeg tror, jeg føler mig så godt tilpas i København. Ja, men du er også vokset op i København, og boet der hele livet og sådan noget. Så er det måske også lidt svært at svare på, hvorfor det er, man... Ja, jeg synes, det er lidt svært, faktisk. Så man er hurtigt meget biased, tænker jeg. Ja, men... Skulle du uden for Europa? Hvis jeg skulle flytte? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Jeg kunne godt finde på at flytte et halvt år et eller andet sted, der var ude for Europa, men jeg skulle ikke bo... Hvis jeg skulle flytte til et andet land, så skulle det være i Europa. Din mor, hun flyttede til Jamaica, du var yngre end dig. Ja. Det har jeg ikke nogen større interesse for. Nej. Okay. Men jeg tænker også bare, jeg har nogle gange, eller sådan de senere år, tænkt lidt på, det kører sgu for os herhjemme. Altså, vi kan finde ud af at lave mad helt sindssygt godt, når jeg har været ude, altså sådan de sidste par år, hvor jeg var ude at rejse. Ja, som by, tænker du? Ja. Ikke lige os anden, men som by. Vi er gode til mad, vi er gode til kulturelle oplevelser. Vi er egentlig okay søde, synes jeg. Sammenlignet med så mange steder. Men ja. Og der er lækkert, der er rent. Jeg er ikke god til sådan noget falsk gæstfrihed. Men synes du, det er så slemt? Nej, jeg synes, det er slemt, når man... For eksempel så rejser man i USA, og så siger de nede sydpå, eller i Midtvesten, der er de virkelig gæstfri. Og så virker det som om, sådan, de har gjort det til deres identitet at være gæstfri. Så nu kan de ikke andet. Ja, ligesom de der meget turistede steder, hvor det handler om penge, at de skal være... Ja. Så kan jeg sådan er vi i hvert fald ikke. Nej, sådan er vi nemlig virkelig ikke. Der er vi mere sådan her, det må I selv lige klare. Ja. Og det kan jeg meget bedre lide. Også nu er man dansker. Men jeg kan meget bedre lide den der, i stedet for sådan noget. Enten jeg skal have jeres penge, eller nogen har sagt om os, at vi er meget gæstfri. Derfor så skal vi være det, eller så krakelerer illusionen. At det skal være sådan et ultimatum, ikke? Fordi jeg har for eksempel tænkt over, lige nu, der har vi i vores, det studie, jeg går på, der har vi udvekslingsstuderende. Og det er som om, de er jo bare sådan kommet ind i klassen, og det er som om, at alle bare har været enige om, sådan, vi laver ikke noget med dem. Det gider vi ikke. Vi har hinanden. De har hinanden. De kommer godt nok fra forskellige steder. Men hvor er de fra? Alle steder i verden. Hvor mange har I? 150? 15 eller sådan noget, tror jeg. Det er da også mange. Ja, det er sindssygt mange. Men normalt er vi 5-36 i klassen. Nu er vi så 23, fordi mange fra vores klasse er selv udvekslingsstuderende lige nu. Og der har jeg bare tænkt sådan... Men det er også jeg gider... Altså, der er bare ikke rigtig nogen... Der er jo ikke nogen, der ligesom er tårholder på sådan, okay, men lad os lige sørge for, at de får en god oplevelse. Og lad os invitere dem med til fredagsbar, eller sådan. Ja. Det er jo sådan en svær alder. Fordi jeg synes, sådan noget folkeskole, der kommer en eller anden udveksling, et eller andet, mest spændende i verden. Alle glæder sig til mandag morgen. Jamen, der kommer der jo kun én, så kan jeg godt se, hvis der kun var kommet få ind i vores klasse, så havde det jo nok også været sådan en større sådan... så er det nemmere for øje på... Det er mobning, hvis man ikke havde inviteret. Så står der 2 mennesker, en fra Peru og en fra Serbien over i hjørnet. Ja. Og så er det meget tydeligt, okay, vi tager os ikke af dem. Hvor hvis de ligesom er lige så mange, som vi er, jeg skal også noget i dag, og jeg har en aftale. Find på jeres eget, så finder vi på vores. Ja. Men det er jo en sindssyg... Altså, jeg synes begge dele... Altså, jeg ved ikke... Det synes jeg bare er lidt fucked, tror jeg. Det er det også. Ja. Jeg gik på universitetet på en engelsksproget ude på RUK. Ja. Der var 2 klasser. Der var udlændingene, og de udgjorde 50%, eller 60 måske endda. Og så var der danskerne, som udgjorde 40. Og der var et meget, meget, meget lille overlap. Ja. Altså et meget, meget lille overlap. Og de der udlændinge sagde altid... Men I gik så i klasse... Altså, I gik jo så i klasse i hele forløbet? Ikke så? alle... Hvornår var det 3 der var år, mange. 50 mennesker i 3 år. Ja. Jeg var der ikke i 3 år. Jeg droppede ud. Ja. Men de går så sammen i de 3 år. Ja. Og der kan jeg bare se og høre fra dem også, og dem jeg lige møder en gang eller noget. Jeg har ikke nogen danske venner, siger de. Hvor længe har du været her nu? 5 år. Jeg kender ingen dansk.